fühlt her. Mr. Scandis Weight Winners, og det er altså den 8. gang, at Mr. Scandis Weight Winners har kørt her lige. Og den her gang var det Coca-Cola, og masser af den. Det blev til hele 100 kasser Coca-Cola til Heidi. Og Heidi, tillykke med det. Tak skal du have. Hvad skal du med alle de colaer? Jamen dem skal jeg da dele med familie og venner. Og familie og venner, det er dem, der står her rundt om i din hestetrailer. Det er det nemlig. Det er alle dem, der har valgt at komme med til Scandinavian Park på en søndag. Og er det et dejligt sted at være? Det er det i hvert fald. Og det er ikke første gang, du er her? Nej, vi har været her mange gange før. Og du kan varmt anbefale det? Ja, det kan jeg i hvert fald. Men nu er det ikke hver gang, man får 100 kasser cola? Nej, det er så kun i dag, jeg har prøvet det. Og jeg plejer heller ikke at tage hesttrailer med, når jeg sådan er ude at handle. Og nu går det hjem, og så skal du have fordelt alle colaerne. Ja, jeg tror, vi holder en lille colafest derhjemme, og så kan vi nok dele, når de tager afsted. Så får de alle sammen lidt cola med i bagagerummet. Tak, Mr. Scandic.